Vi vil snakke lidt om BTB, brunsemølblot og påvisningen af CO2. Brunsemølblot, det er en pH-indikator, som kan ændre farve afhængig af pH. Og det vil altså sige, at vi starter med en grøn farve i vores glas, som viser, at pH den er neutral, altså 7. Og derefter så ånder vi CO2 ned i vores glas, ned i vores væske, så det skiftes til gul farve. Og det indikerer altså nu, at vi har en syre. Det er fordi, der er noget CO2, som bliver opløst i vandet, og der dannes så kulsyre, hvor en hydron afgives. Og det sker jo så, at det resulterer så i, at det bliver en syre. Ja, og her har vi så et reaktionsskema, hvor vi starter med CO2'en fra vores lunger i gasform, og når vi så ånder det ned i vandet, så bliver det i vandig opløsning. Og så har vi så reaktioner her med CO2 og H2O. Det bliver så til kulsyre, også i vandig opløsning, som er H2CO3. Og når det her sker, så eller den her opløsning, så afgiver kulsyren en hydron til vandet, hvilket så gør, at vandet bliver surt, som resulterer i, at bromsymol blot skifter farve til gul.